når vi nærmer os sommeren, så er det en god idé allerede nu at gå i gang med at få vokset. Hårene vil i starten ikke følges ad, så derfor er det vigtigt at blive vokset nogle gange, inden de ligesom følges ad, og man derved får det bedste resultat. Indimellem man bliver vokset, så er det vigtigt at skrubbe huden og få den givet masser af fugt. Derved så knækker hårene ikke så nemt, når vi skal gå ind og vokse. Plus at der er nogen, der vil døje med indgroet hår, men ved at man hele tiden får skrubbet overfladen fri for døde hudceller, så er håret nemmere ved at komme op. Når håret bliver vokset, så er det meget finere i det, end når man går ind og bruger en skraber. Så over noget tid, der vil det være færre hår, og hårene vil være finere, så man ikke så meget opdager, at de kommer. Vi har til brug til hjemmepleje en skrub, man kan bruge både inden man kommer ind til voksbehandlingen og også imellem, som går ind og får de døde hudceller væk og gør, at håret nemmere kommer op til overfladen. Hvis man ikke kan lide skrubben her så godt, så har vi en rens, som man kan bruge sammen med handsken. Man kan bruge ind i badet og skumme op. Hvis man har problemer med lidt urenheder, så vil den også gå ind og hjælpe, da der er salicylsyre i. Til afslutningen bruger man fugtcremen, som både giver masser af fugt til huden, men også går ind og beroliger huden efter voksbehandlingen. Her bagefter har vi lagt lidt billeder ind, som I kan se fra før og efter voksbehandling.